Hej og velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus, og jeg glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget til på lørdag den 18. marts. Fordi at jeg har fødselsdag, og ikke nok med det, så udgiver jeg en bog, som I nok allerede har regnet ud. Og det er sådan en bog, som jeg har lavet til jer derude. Mine damer og herrer, bogen den er lige her, og den hedder Sådan blev jeg Rasmus Brohave. Og det lyder måske rigtig meget som en selvbiografi, men det er det faktisk ikke. Det er en bog til jer, som elsker YouTube. Og så er det en bog til jer, som måske ikke helt forstår YouTube-verdenen. Så hvis nu der er nogle forældre derude, som ikke helt forstår, hvad det egentlig er, lige deres børn sidder og ser på YouTube, jamen så kan det være, at den her bog den kan hjælpe dem, sådan at de får en lidt bedre forståelse for det, og måske faktisk forstår det 100%. Så det er virkelig en bog, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til. Der er også en masse tips og tricks i bogen til sådan andre, der måske gerne vil starte på YouTube. Og jamen, så fortæller jeg selvfølgelig også, hvordan hele mit YouTube-eventyr det har været indtil videre. Hvordan det var at vinde årets YouTuber og alle sådan nogle forskellige ting. Og vi kan lige prøve at slå op på første side her. Fordi at den ser sådan her ud. Og jeg har gået sådan meget efter det stilrene look, som jeg synes er lykkedes rigtig godt. Og jeg vil rigtig gerne vise jer hele bogen. Men det må jeg ikke, fordi at I skal købe den, hvis I vil se det hele. Så jeg håber virkelig, at I synes, det er en fed nyhed det her. Fordi at jeg er mega excited over det, og der kommer bogture, og der kommer alt muligt fedt. Men jeg tænker, inden jeg lige fortæller mere om bogturen, så synes jeg lige, I skal se klippet her, hvor jeg fik lov til at se bogen for allerførste gang, lige da den kom tilbage fra tryk. Og jeg virker ikke særlig glad, men det var fordi, at jeg var bare nærmest mundlam, og kunne ikke rigtig forstå, at det var min helt egen bog, som jeg stod med i hænderne her. Så det klip, det kommer her. Ej, det er virkelig ikke fedt det her. Eller det er det, men... Da-da! En bog! Der har vi simpelthen en bog! En kold bog! Det er vildt. Det er simpelthen min egen bog, det her. Og der er bare rigtig mange af dem. Yep. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, fordi den er rigtig flot. Virkelig flot, synes jeg. Hold da! Jeg er sådan lidt tom for ord. Og når man kan mærke teksten, når man sådan rører på den og sådan noget. Du er glad? Jeg er glad. Men også sådan lidt mundlarm, fordi det er sådan lidt... Det er bare mærkeligt. Og med hensyn til bogture, så kommer jeg rundt 20 forskellige steder i Danmark, hvor at I også kan komme og få en lille autograf i jeres bog, hvis I køber sådan en. Det her, det er alle stederne. Og jeg håber bare at se en hel masse af jer. Og som en lille ekstra ting til jer, som har købt bogen og som kommer til boggeneringen, så får I til boggeneringen en plakat, hvis I er blandt de 100 første, som kommer med jeres bog og får den signeret. Enten hvis I har købt den et eller andet andet sted, eller hvis I køber den i boghandlen. Bare de 100 første, der kommer op til mig med deres bog, de får en plakat. Så jeg håber virkelig, at det kan lokke nogle flere til, og jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt. Og hvis at I ikke har bogen, I kan stadigvæk komme til signeringen, I kan stadig godt få en autograf på et stykke papir eller et eller andet, eller få et lille selfie. Men selvfølgelig, det er dem, der har købt bogen, som har første ret. Men som sagt, på lørdag den 18. marts, der udkommer bogen i alle bogbutikker i Danmark. Og I kan jo altså forudbestille den allerede nu bogen, så I får den som nogle af de første i hele verden, var jeg lige ved at sige, i hele Danmark, eller det er jo sådan set hele verden. Så gør det, der er et link i beskrivelsen, hvis ikke at I helt kan vente på den officielle udgivelsesdato, som jo er på lørdag den 18. marts. Og jamen, så håber jeg bare, at I bliver glade for den her bog, fordi jeg har virkelig arbejdet på den i mange måneder. Og det er noget, som betyder rigtig meget for mig, fordi at jeg kommer til at formidle en masse ting via den her bog, som jeg håber, I kan bruge til noget. Allerede på torsdag er der pre-launch i Egmonthuset Vognmagergade i København kl. 15.30 til 17. Så der kan I også komme og møde mig, og så den 18. det er i Aarhus. Og jamen, prøv at høre, det bliver så fedt, og jeg kan slet ikke vente. Jeg håber, I bliver glade for den her bog. Sådan blev jeg Rasmus Brohave.